så sige? Okay, jeg tæller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du kan regne. Hvad laver du der, lille bisse, hva'? Det var da godt kendt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hvad er det? Okay. Ja. Hvis jeg skulle lige have reddet mit hår. Det passer ikke. Wow.